Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille noget Overwatch sammen med min storebror Anton. Men Anton, han gider ikke rigtig at tale lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Hvad hedder det? Hvis I gerne vil se noget mere af det her, så må I gerne smide et like på den her video. Og så må I også gerne subscribe. Og hvis vi får 10 subscribers inden for en måned, så så viser vi vores ansigter. Så det var bare rigtig, rigtig fedt. Anton, hvorfor gider du ikke at tale lige nu? Nå, Anton gider slet ikke at tale. Men hvad hedder det? Det er, forresten er det Anton, der filmer min storebror. I må også gerne skrive noget i kommentarerne, hvem der er, jeg skal spille næste gang. I dag spiller jeg Reaper. Hvis I ved, hvem Reaper er, så er det en. Hvis I ikke ved, hvem det er, der er Reaper, det er nemlig det er sådan en, der skader vildt meget. Som der engang var sådan en helt normal mand. Eller ikke en helt normal en, men sådan en mand, som der er sådan en slags røver, vil jeg sige, han var. Lignede det i hvert fald. Han lignede en røver, og så var der et eller andet med, at han fik et eller andet med en kraft eller sådan noget. Sådan så. Og hvad hedder det? Anton, hvorfor gider du ikke at tale? Hvis I gerne vil se, at jeg spiller et eller andet noget, så kan I, så må I godt skrive det ned i kommentarerne. Og også skrive ned i kommentarerne, hvis I gerne vil se en video, hvor Anton rent faktisk gider at snakke. Og hvis I også gerne vil se, Antons ansigt eller mit ansigt, så kan I bare smide et like eller subscribe på en af. Hvis jeg får 10 subscribers inden for en uge, ja, så viser jeg mit ansigt. Du er sindssygt, jeg spiller dårligt. Victory. Juhu! Endelig begynder du at tale, Anson. Nå, nu er det min tur. Ja, hvis lige, så kan I lige så skal du se Anson spille. Se, det var hende, jeg vidste, hun ville flick play of the game. Jeg har selv filmet, hun fik play of the game. Hold kameraet meget stille. Ja, ja, Anson. Jeg viser først mit ansigt på 20 subscribers. Okay. Anson, hvad vil du så gøre? Så lige pludselig gjorde sådan, så at man kunne se dit, ansigt. Nå, så ville jeg ikke gøre noget, end smadre dig. Ja. Og jeg må godt skrive ned i kommentaren, hvem det er, der er bedst til at filme. Mig eller min storebror, Anson. Men vi kommer nok begge to til at filme, ligesom vi gjorde i dag. Ja. Så. Vi kommer altid begge to til at filme. Lad være med at filme mig. Gør du det? Gør jeg heller ikke. Du kan selv gennemsøge. Samuels main er, hvad hedder det, den her bedst til, hvis I ikke vidste, hvad main betyder. Det er Reaper, og den jeg er bedst til, det er Genji. Det er ham, han spiller lige nu. Ui, bjælleklang. Ah,
Au! Ja, Anton, han er rigtig sjov. En mega robot! Ej, den har jeg ikke engang selv lagt mærke til. Det har jeg faktisk ikke. En mega robot! Nej. Jeg vil op til den. Jo. Prøv lige at gå lidt tilbage. Prøv lige at gå længere. Se der. Mega robot. Det er sådan en for transform. Oh, prøv at se, de der robotter, de bevæger sig! What? Hvor fedt! Det har jeg aldrig nogensinde lagt mærke til. Nej, hvad laver du? Genji for helvede, mand. Hej. Ses. Og I skriv noget i kommentaren, hvis I ikke synes, det der, det var sjovt. Han rammer jo ikke af sin skud. Surprise, vi ses. Han hoppede selv ud over. Woohoo. I'm gonna win. Kom der, Genji kommer igen, ikke? Smid dem. Way. Jeg kommer. Hej, skal vi have friender? Venner. Hello, darkness, my friend. Hvorfor? Bare være venner. What up, bro? Jeg er level. Han tog lige min... Jeg vil være ham. Ej, hvor du ond. Hvem vil du være? Han tog lige... Han tog Genji. Ej, han tog Genji. Hvor Samuel, så siger vi bare, du siger stop på et tidspunkt, og så vender jeg mig om, og så... Stop! Var det ikke en god vand, jeg gav dig, Anson? Nej, jeg tager Anna. Vi ses. Hvordan styrer man hende her? Ej, Anson. Det har engang været din main. Ja. Hvorfor ved du ikke, hvordan man styrer? Jeg har en cute... Det vidste jeg slet ikke. Piu. Hvis du vil have healing, jeg giver dig healing, så står du fandme hele stille, din lille lort. Han har taget pære, måske der er børn, der kigger med. Greb! Han greb den. Flot. Greb! Nå, den var der ingen, der greb. Greb. Det er nok en virkelig dum idé, når vi selv er børn. Ja. Hvorfor sidder Anna egentlig altid sådan her, når de skyder? Der er ingen, der sidder og står sådan her oppe og skyder, når Anna. De sidder altid sådan her nede. Hvorfor skyder? Piu. Ah! Du ved godt, du ramte med ingen... Oj, der ramte du. Du ramte, men lige før, der ramte du med ingen af dine skudhandser. Wow, det der var godt ramt. Nej, det var. Jeg stod bare sygt meget stille. Prøv at se, hvor stille jeg stod. Det der, det var bare lidt kæd. Okay, ja. Prøv at skrive ned i kommentarerne, om I synes, det der var lidt kedeligt, eller det ikke var. Og kedeligt, det betyder dræbt. Eller, nej, ja. Nej, det kan jeg ikke huske. Jo, det gør det, sagde jeg, hvis du ikke. What? Okay, de har lige dræbt hele vores hold. Der er kun hvad er det? What? Der er kun mig og hende der. Go. Hvem er du egentlig? Hvem er det? Er det sådan, når det er hende der sniperen? Kom så, lad os angribe. Sovset! Ah! Dø! Jæk! Jeg fik ham! Yes! Var jeg god? Du døde af selv. Ja. Hvem skal han spille? Diva! Nej, jeg bliver. Jeg spiller. Makri. Den befrugtede rytter. Ikke den berygtede, den befrugtede rytter. Anson? Ja? Pshu. Døj! Jeg fik hende! Gå med dig. Watch-tiden går langsomt, føler det som om... Vi har kun optaget i 9 minutter, Anson. Fedt!
I need healing. Can someone please heal me? Jeg er stadigvæk 8 minutter tilbage, Anderson. I hvert fald, hvis vi skal... Kan vi ikke bare stoppe, når mit game er færdig? Ja, okay. I need healing. I need... Hvis I synes, Anton han er sjov, så bare skriv det ned i kommentaren. Jeg hader Pinocchio-kugler med os på. Anton, kan du ikke fortælle den her historie? Den der historie med Pinocchio-kuglerne og snotaben? Den må små børn ikke høre. Nej! Jeg flashbombede! Nej, lad være! Stop! Nå. Det var altså fordi, jeg ikke måtte være Genji. Ja, du fik kun 2 yes, kills. Yes, du var Weeper. Han fik kun 2 kills, jeg gider ikke. Lad mig lige se det. Jeg vil se det, Anton. Nå, nej, se det. Det er et andet tidspunkt, jeg gør. 1, 2, 3. Ej, okay, det er okay. 3 kills. Han er også for let at spille. Det var... Ja, I skal lige se, hvad der er det nye, man kan få. De nye skins, du kan få, det er det her. Jeg får snart til med. Det her. Så er det American, som vi lige har fået. Til Weeper, og så var rigtig glad for det. Så er det her. Wow, det har jeg ikke set endnu. Så er det det her, som jeg mega gerne vil have. Ja, det der, det er det fedeste Genji skin nogensinde. Og spæret, det er virkelig fedt, den her katana. Og den her. What? Så er der Wave. Han jeg prøver at gå tilbage til de der kastestjerner. Det her, der ligner han sådan ret meget en idiot, en af de der, der skår til den der sport. Ja, så har vi den her, og det er nok det fedeste skin nogensinde. Prøv at se, han har solcreme på næsen. Prøv lige at gå tilbage med lige. Det en vandpistol. Hvor den så. Altså, må jeg lige se det der? Plastik kommer ting. Du skal have en vandpistol. Der er vand inde i den. Altså, må jeg lige se det der? Må jeg lige se, om han har det der på næsen? Prøv at se. Han har det der på næsen. Det der, hvad hedder det? Bendy, jeg siger det hurtigt sådan. Der. Og det her skin, det er også rigtig fedt, det her. Det er sådan en... Sådan en ting arbejder. Så er det emotes. Jeg tænker ikke, hvordan vi går ned på victory pose. Så er det den her. Den synes jeg er mega fed. Så er det den her. Den er ret fed. Ja, men jeg tænker, at vi slutter af på den her video. Ja, og vi ses bare i næste video. Hej hej!